Jamen, jeg vil først starte med at takke Peter og Bjarne, fordi I tør slippe mig løs her i formiddag. Og for et par uger siden, der var jeg med en rigtig god kollega, Anders Frydkjær, som er en vidunderlig musiker og en utrolig salvet lovsang og lovsangsleder. Vi var i Roskilde Baptistkirke og underviste på en aftenbibelskole om lovsang og tilbedelse. Og efterfølgende så gik vi ind og praktiserede det. Han spiller klaver, jeg spillede violin. Og der var bare sådan en vidunderlig ånd og velsignelse over det. Altså, så vi havde det, jeg tror, vi havde haft det ligesom Peter der var med op på bjerget og siger, skal vi ikke bygge 3 hytter her? Det var simpelthen så dejligt og opmuntrende, når vi fandt ud af, at hvis vi får mulighed for at gentage denne her succes her, så vil vi gøre det. Og det har jeg så fået lov til her i dag, men vi er desværre kun et halvt band, fordi Anders er blevet syg. Så der bliver ikke så meget sådan praktiserende bagefter, men jeg spiller sådan en lille stykke på violin til sidst, og så, ja. Men lovsang, det har været en meget vigtig del af mit liv, lige siden jeg blev kristen som 24-årig. Og noget af det, jeg gerne vil dele her i formiddag, det er ikke noget, jeg har kun fra bøger eller fra Bibelen. Der er også noget levet liv i det. Og jeg kan ikke lade være med også at fortælle nogle anekdoter fra min tid i Beraka, lovsangsgruppen Beraka. Hvor mange af jer kan huske den gruppe? Det er der et par stykker, der kan, ja. Det var en af de mest vidunderlige perioder i mit liv. Jeg kom ind lige efter, jeg var blevet frelst i den her gruppe, og det har haft stor betydning for min egen åndelige vækst og tro. Så det kommer I ikke til at slippe helt for. Nu skal jeg lige have en ting på det rene. Er det her Rødovre, eller er det Hvidovre? Det er Rødovre, ja. Ja. Fordi jeg vil sige lidt om Bob Dylan her til at starte med, og ham har jeg også hørt om her i Rødovre, ikke? Ja. Han har jo, på et tidspunkt, der gik han jo hen og blev kristen, og hans fans var i chok. Deres guru der går hen og tror på Jesus lige pludselig. Han har lavet en sang, hvor der står, "You're gonna serve somebody, whatever it's the devil or it's the Lord." Du er nødt til at tjene et eller andet. Du er nødt til at tilbede et eller andet. Og så spørgsmålet er altså ikke om vi tilbeder noget, men spørgsmålet er, hvad er det, vi tilbeder? Fordi vi er skabt til at tilbede Gud. Og der er mange ting, man kan tilbede. Man kan tilbede materielle ting. Man kan tilbede penge, magt, succes, karriere, mig selv. Der er rigtig mange muligheder. Jeg vil gerne slå en tone an her fra formiddagen af, at jeg vil stærkt anbefale, at vi tilbeder Herren og sætter ham i centrum. Amen. For det, vi sætter i centrum, det er det, der får magt over vores liv. Jeg vil tale lidt om allerførst, hvad lovsang og tilbedelse er. Og så vil jeg prøve at se på, hvorfor det egentlig er vigtigt, at vi gør det. Og hvordan det kan forandre vores liv. Og så vil jeg dele nogle historier om, hvordan Gud møder mennesker igennem lovsang. Men lad os se lidt på først, hvad er det for noget, vi har med at gøre. Når man bliver kristen, så er det som om, der bliver taget hul på nogle helt nye kapitler i ens liv. Hvor mange af jer har oplevet det? Ja. Og et af de kapitler, det er lovsang. Amen. Og jeg kom godt nok til gudstjenester i folkekirken, før jeg blev frelst, da jeg var 24, og kunne egentlig godt lide det. Så jeg vidste godt, at der var noget, der hed salmer. Men lovsang, det var en by i Rusland. Det anede jeg simpelthen ikke, hvad var. Og der har jeg jo allerede sagt noget vigtigt om lovsang. Det er, at lovsang er et gensvar på noget, som Gud har gjort i vores liv. Der er nødt til at ske en forandring med os, for at lovsang overhovedet giver mening. Så det er i hvert fald vigtigt at lige slå fast. Hvis man skulle sammenligne med noget sådan fra hverdagslivet, så kunne det jo godt være, at her i efteråret, der fejrede vi min kones 60-års fødselsdag. Og det var en dag, hvor hun var genstand for vores, nu vil jeg ikke sige tilbedelse, det er nok lidt stærkt, men for vores hyldest og vores anerkendelse, fordi hun har betydet meget for os. Så vi lavede lækker morgenmad, og hun fik gaver, der blev skrevet sange, og på alle mulige måder så fik hun vores opmærksomhed den der dag. Og dermed har jeg jo også sagt, at lovsang er jo ikke bare, det handler ikke bare om at synge eller tilbedelse. Hvis der er nogen, der kommer her tidligere om morgenen og sætter blomster i en vase eller laver en lille juledekoration, så er det jo også tilbedelse i mine øjne. Det skal forstås meget mere bredt. Hvis man nu ser det lidt udefra, at der står nogle mennesker og lovsynger Gud, og man ikke selv er kristen, så ser det ud som om, at der er nogen, der bare står og synger det samme og det samme igen. At det kan næsten ligne sådan noget hjernevask.
Men os, som kender Jesus, og som har gjort det, som gør det her, vi ved, at det, der sker, det er, at vi giver gensvar til Gud for det, han har gjort i vores liv. Og så sker der faktisk det, at Jesus, han tager imod vores tilbedelse og vores lovsang. Han elsker, når vi tilbeder ham. Så det er en dynamisk vekselvirkning. Han velsigner os med sit nærvær, og vi giver gensvar til ham. Kan I se det? Det er sådan gensidigt. Dynamisk. Og det er jo så trygt og godt, at selv det gamle testamente bakker rigtig meget op omkring det med lovsang. Det med Guds nærvær og det med tilbedelse. Vi kan læse i 2. Mosebog om tabernaklet i ørkenen, at da Moses havde færdiggjort tabernaklet, så fyldte Herrens herlighed det så kraftigt, at Moses ikke kunne gå derind. Forestil jer lige det et øjeblik. I skal i kirke en søndag formiddag, og I kan simpelthen ikke gå ind ad døren. Så stærk er Guds herlighed. Det... Ja, præcis. Og når vi så læser 2. Krønikerbog, der har tabernaklet fået en opgradering. Det er blevet til et rigtigt tempel. Salomons tempel. Og der står der her, at der musikere og sanger lovsang i kor, han er god, hans miskundhed var evindelig. Fyldte skyen templet så kraftigt, at præsterne ikke kunne fortsætte deres tjeneste. Det skete altså under lovsangen. Præsterne måtte droppe deres rutiner og traditioner og alt det, de havde gang i, for nu var det Gud, der kom og satte dagsordenen. Det er det, vi gerne vil opleve noget mere af. Er det ikke rigtigt? Ja. Og det er faktisk også noget af det, jeg godt kan lide ved den her menighed. Fordi og det er derfor, jeg synes, det giver god mening at tale om det her emne her, fordi man kan mærke, at en menighed, der prioriterer lovsang meget højt. Og det med Guds nærvær, det er det, der er det væsentlige, når man er her. Det synes jeg er dejligt. Sådan i kirkelig sprog, der taler vi tit om lovsang og tilbedelse, som om, at det er det samme. Og det er det jo på sin vis også. Altså, det er jo Gud, der er genstanden i begge tilfælde. Men der er alligevel også noget forskel. Fordi lovsang, det handler meget om, hvad Gud han gør. Vi synger, fordi Gud han har handlet, han har frelst os, han har helbredt os, han har hjulpet os. Og et af de mest kendte eksempler, det er jo i det gamle testamente, hvor Farao har givet israelitterne tilladelse til at forlade Egypten. De har været i fangenskab, og de drager gennem ørkenen og kommer til det Røde Hav. Så kommer det første udfordring, hvordan kommer vi videre herfra? Men når de så vender sig om, så ser de en støvsky, og de ser noget blinkende metal og nogle spyd, der stikker op, og hjelm og det hele. Og så er det altså Faraos hær, der er på vej for at få dem tilbage igen. Farao, han har ombestemt sig. Og jeg ved ikke, det ser temmelig håbløst ud. Det er en temmelig håbløs situation, rent menneskeligt. Og hvor mange af os har ikke stået i den situation, hvor vi ikke kan se en menneskelig vej, en menneskelig løsning. Gud kan bane en vej, der hvor det er helt håbløst. Og det gør han også her. Han skiller vandene ad, og de kan gå tørskoet over på den anden side. Jeg kan forestille mig, at nogle af de der soldater, de har tænkt, det må godt nok være en stor Gud, der kan gøre det der. Men han er nok ikke særlig smart, fordi vi kan da bare ride efter. Der er jo tørt. Så de rider også ud, og når de kommer cirka midtvejs, så siger det slam, så lukker vandene sig over de her soldater. Så hele Faraos hær går til grunden, står der. Rytter og heste, alt går til grunden. Og da den sidste israelit er gået tørskoet over på den anden side, så står der, at Aarons søster Miriam, som er en profet, hun griber en pauke. Nu er jeg jo musiklærer, så det, der kommer nærmest, kunne jeg forestille mig, det er en tamburin. Men en pauke har sådan noget skind på også, man spiller på. Og så er der nogle andre kvinder, så begynder de at danse og spille. Og så synger Miriam den her sang. Syng for Herren, han er højt ophøjet, heste og ryttere styrtede han i havet. Så her har vi igen lovsang af respons på Gud. Han har gjort noget, han har reddet, han har befriet os. Og det er jo det samme, når vi bliver frelst, så bliver vi befriet. Vi kommer ud af Egypten, sådan i åndelig forstand. Vi kommer under en åben himmel, og så er det, vi priser Gud, så kommer lovsangen. Tilbedelse, det handler mere om, hvem Gud han er. Det handler om hans karakter. Og i salme 46, der står der, vær stille og kend, at jeg er Gud. Så nu skal vi til at være lidt stille. Lovsang, der er mere knald på. Der synger vi, og vi jubler, og vi danser og så videre. Men tilbedelse, der er vi mere stille og inderlige. Og der står i Esajas om
nogle engle, der hedder seraferne, de råber, hellig, hellig, hellig er herskares herre. Hele jorden er fuld af hans herlighed. Et udtryk for stor ydmyghed og en erkendelse af, hvor stor Gud han er. En bog i Bibelen, som er fuld af eksempler på tilbedelse, det er Johannes Åbenbaringen. Der kan vi læse om de 4 væsener, der siger uophørligt, hellig, hellig, hellig er Herren Gud, den almægtige. Og man kan læse om 24 ældster, der bare kaster deres kroner ned og tilbeder Gud. Så hvor lovsang er en reaktion på Guds handlinger, den er mere sådan højlydt, glad, ekstatisk, så er tilbedelse stille, lidt mere stille og ydmyg og erbødig. Men begge dele hører med, og det er Gud, der er i centrum. Ja, nu kan vi lige lade det synke et øjeblik, så skal jeg nemlig prøve at sige lidt om, hvorfor det er vigtigt at tilbede. Hvorfor det er vigtigt for os som kristne. Og der er et sted i Bibelen, som jeg vil læse om et øjeblik, men det er et sted, hvor Paulus og Silas har været rundt og evangelisere, og så på et tidspunkt, så bliver de fanget, og de bliver tortureret og pisket. De bliver simpelthen gennembanket. Og så bliver de smidt i et fangehul. Ikke bare et fangehul, men det inderste fangehul. Og de får spændt fødderne fast i en træbjælke. Så der skal jo ikke være nogen som helst mulighed for at slippe fri af det her. Og de har fået piskeslag. Det er midnat. Det er mørkt. De har smerter. De er trætte. De er blevet uretfærdigt behandlet. Og hvad gør de i den her situation? De begynder at synge lovsang. Ikke lige det, man havde forventet i den her situation. Men det gør de. Og det skal vi lige prøve at læse, det stykke her, og det står i Apostles Gerninger 16. Vers 25. Ja, der står lige inden der, at han havde fået en ordre, ham fangevogteren. Han er en, der går rigtig meget op i sit arbejde, den her fangevogter. Han gør sit arbejde meget omhyggeligt og grundigt, så han sørger for, at de skal ikke kunne slippe fri af det her. Og så ved midnatstid sad Paulus og Silas og bad og sang lovsang til Gud, og fangerne lyttede. Pludselig kom der et kraftigt jordskælv, så fængslets grundmure rystedes. I det samme sprang alle døre op, og alles lænker faldt af. Fangevogteren blev vækket af sin søvn, og så fængselsdørene stå åbne. Han greb et sværd og ville dræbe sig selv, for han troede, at fangerne var flygtet. Men Paulus råbte højt, gør ikke en ulykke på dig selv, for vi er her alle sammen. Fangevogteren forlangte at få fakler, og han løb ind og faldt skælvende på knæ for Paulus og Silas. Så førte han dem udenfor og spurgte dem, I gode herre, hvad skal jeg gøre for at blive frelst? De svarede, tro på Herren Jesus, så skal du og dit hus blive frelst. Det er fantastisk. Og der står faktisk også, at de forkyndte nu Herrens ord for ham og hele hans hus. I den sene nattetime tog han dem med og vaskede deres sår, og umiddelbart efter blev han selv og alle i hans hus døbt. Så tog han dem op i sit hus og dækkede op for dem, og han og hele hans husstand jublede over at være kommet til tro på Gud. Så her starter lovsangen allerede. Der er 4 ting, jeg synes, vi kan lære af den her beretning. Og det første er, at lovsang, det er tro i handling. At det er jo nemt nok at synge lovsang, når det går godt, når der er medvind på cykelstien. Det kører for mig. Der er succes. Tak, Jesus. Halleluja. Men når det bliver svært, når livet begynder at gøre ondt og være udfordrende, tingene ser mørkt, håbløst ud, så er det pludselig tro, når vi lovsynger til Gud. Så bliver det en bekendelse om, at Gud, du er der. Du har stadigvæk magt. Du er stadigvæk den største, og du kan løse den her situation. Det næste, jeg synes, det viser os, det er, at lovsang flytter vores fokus, fordi Paulus og Silas, de kunne have valgt at bare kigge på de her lænker her, og de her træblokke, der holdt dem fast, have fokus på smerterne og alt det, der gjorde ondt, men de flytter fokus over på Gud. Ikke som en virkelighedsflugt, men som en virkelighedsplacering, fordi de placerer Gud, hvor han hører til, nemlig over vores omstændigheder. Det tredje, jeg synes, den her beretning viser os, det er, at lovsang åbner eller
skaber et rum, hvor Gud kan komme til at gøre noget og komme til at handle. Og der står, at mens de sang, kom der et mægtigt jordskælv. Det betyder ikke, at der altid kommer jordskælv, når vi lovsynger. Men i det her tilfælde, grundvoldene rystede, dørene sprang af, linkerne faldt af. Så det viser altså et princip om, at Gud kan komme til at handle, når vi lovpriser ham. Og jeg er sikker på, at mange af os, der er her, har oplevet at være i Guds nærvær, og oplevet, at der sker forvandling. Og indre helbredelse har jeg oplevet. Jeg har oplevet mange ting i Guds nærvær. Og derfor er det bare vidunderligt, når vi er der. Første gang, jeg oplevede med Beraka, som I kommer til at høre lidt om, det her, at der blev skabt sådan et rum, hvor der skete noget uventet, det var, at vi skulle spille en metodistkirke i København. Og de første, der var faktisk fyldt med mennesker, men den første sang og den næste sang, der tænkte jeg bare, det her, det bliver godt nok op ad bakke. Det er godt nok en tung forsamling, det her. Men efter 3 eller 4 sange, så kunne man ikke kende den der menighed igen. Folk, de drønede rundt i kædedans og priste og jublede, priste Gud. Jeg tænkte, hvad sker der lige her, ikke? Det sidste, jeg synes, denne her beretning siger, det er, at lovsang taler til mennesker omkring os. Fangerne, de lyttede. Fangevogteren falder til jorden i angst. Han er jo i syndenød nu, ikke? Og han siger, hvad skal jeg gøre for at blive frelst? Han og hele hans hus bliver døbt samme nat. Så lovsang er et vidnesbyrd og afslører troens kilde, nemlig Jesus. Det vil jeg også gerne fortælle et par anekdoter om. Og det var, at vi var i Svendborg en gang med Beraka og skulle spille i en pinsekirke. Og så havde vi en fyr med i vores band, der hed Per, som havde spillet olietønder og kongas. Og han var sådan en rigtig evangelist. Og han kom i snak med en italiensk mand i Svendborg, som havde en pizzarestaurant. Og de lavede simpelthen en aftale om, at hvis Beraka kom og spillede på hans restaurant for hans gæster om aftenen, så var der gratis pizza til alle. Og det kunne vi ikke lige lade gå fra os, denne her mulighed. Så vi stiller instrumenter og det hele op der om aftenen, og der er rigtig mange gæster, og der er familier med børn, og vi begynder at spille det her latinamerikanske musik. Og det kunne de jo godt lide. Dejlige rytmer og gode melodier, men også ret meget Jesus. Vi sang jo om Jesus. Så jeg tror, der var nogen, der måske fik en pizza lidt galt i halsen, og tænkte, er jeg på restaurant, eller er jeg til vækkelsesmøde, eller hvor er jeg havnet henne? Og det, der var så interessant, det var, at da det her var overstået, så stod ham pizzaejeren, og tårerne stod ned ad kinderne på ham. Og han sagde bare, jeg har ikke oplevet noget som det her siden min barndom. Og han var dybt berørt af Jesus, dybt berørt af Guds ånd. Jeg er helt sikker på, at der skete noget med ham. Og i det hele taget er jeg fascineret af, hvor mange måder, altså Gud han spiller på rigtig mange strenge, når han vil have mennesker i tale. Vi havde nemlig en keyboardspiller i det her band, som hed John, og han var lige blevet kristen. Han var fyr og flamme for Jesus. Og han var fyr og flamme for, at hans søster også skulle lære Jesus at kende. Hun var ikke kristen. Så John og mig bliver enige om, at det her, det må vi gøre noget ved. Så vi aftaler, at vi skal mødes på en café ude i byen, søsteren og John og mig, og så skal vi prøve at snakke lidt med hende. Og vi har bedt rigtig meget for det her. Og den samtale, den kommer jeg aldrig til at glemme. I kender nok den her oplevelse af at gå i forud til rettelagte gerninger, altså hvor Gud giver visdom. Og den oplevelse havde jeg, at jeg fik bare sagt nogle ting, hvor jeg tænkte, det her, det var ikke mig selv. Det var helt fantastisk. Så da søsteren var gået igen, så John, han var sådan en meget musisk person. Og da hun var gået igen, så var jeg jo optaget af det, som vi har talt om, og det jeg selv havde sagt. Og så siger John, ja, det var helt fantastisk. Din stemme, den var fuldstændig frigjort. Og overtonerne hang rundt i hele lokalet. Og det synes jeg bare er et billede på, at Gud han spiller på mange strenge. Om det var mine ord, eller det var overtonerne, eller noget helt tredje, der måske har talt til den her søster, det kan man aldrig vide. Det får jeg at vide en dag, ja. Ja,
noget af det, jeg egentlig holdt meget af ved det her orkester her, det var, at vi var meget utjekkede. Vi var meget uperfekte. Da vi skulle indspille en live-LP i Merkur Teatret, hvor der var fyldt med mennesker, der havde vi faktisk ikke engang helt styr på, hvordan vi skulle slutte titelnummeret. Pladen kom til at hedde 1000 skønne tanker. Så vi var nødt til at fade det ud i studiet bagefter, fordi vi ikke rigtig kunne finde ud af at slutte det. Altså, og jeg kan huske, at vi spillede i en meget fornem folkekirke en gang, hvor Ruben bare mødte op i gummistøvler. Vi var alle sammen sådan nogle flippere, der havde spillet rytmisk musik i alle mulige verdslige bands, og så var vi pludselig kommet til tro på Jesus. Og jeg tror på en måde, at det fik folk til at slappe lidt af, at vi stod der og var så utjekket og uperfekte. Så folk de sænkede skuldrene og tænkte, jamen, så kan jeg da også være med. Og så kunne man åbne sig for Guds ånd. Og jeg tror måske, det kan være lidt en tendens til i kirker i dag, at det hele skal være så perfekt og velsmurt. Og der kan komme sådan en lidt præstationsorienteret atmosfære. Og det er noget af det, jeg også nyder ved at være her. Sådan er det ikke her. Det er tydeligt at mærke, hvad der er fokus på her. Det er Jesus. Ja. Og alle kan være med. Man behøver ikke at synge godt. Man behøver ikke at spille godt. Der står jo, at Jesus møder en kvinde ved Sykars brønd. Og der taler han om, at Herren søger sande tilbedere, som tilbeder i ånd og sandhed. Så det er ikke noget ydre, det er noget indre. Det er hjertet, det handler om. Og faktisk har jeg en gammel kristen ven, der var musiker. Han blev kristen ved, at han gik en tur ned ad Silkeborgs gader. Og så stod der nogle unge mennesker og sang lovsange. Og så tænkte han, hvordan kan de stå og synge så dårligt? Og spille så dårligt? Og stille sig frem på den måde, hvad er det for en frimodighed? Det var han nødt til at undersøge nærmere. Og det var det, der fik ham i armene på Jesus. Ja. Det sidste omkring Beraka, så er det også slut med at snakke om dem, det er, at at vi blev inviteret til et arrangement i Göteborg, der hed Praise Explosion. Og det var alle mulige lovsangsgrupper fra hele Norden, der var blevet inviteret. Vi var faktisk kun et band fra Danmark, men så var der rigtig mange andre. Og vi skulle spille døgnet rundt, skulle vi prise Gud. Og Beraka, vi skulle på 4:00 om morgenen og spille. Og hvor kommer den tanke fra? Jamen, den kommer jo fra den måde, som David indrettede tabernaklet på. Og når jeg lige tager det her med, så er det bare for at vise, hvor stor en plads lovsang og musik har i Guds hjerte. Fordi David indsatte 4.000 levitter i det her tempel til at prise Herren med instrumenter. 288 professionelle sangere fordelt i 24 hold. Og det kørte bare som en rotation, hvor der bare var lovsang hele tiden, døgnet rundt. Og det var faktisk en profetisk proklamation, fordi at indtil nu havde det været præsterne, som til højtider ofrede dyr. Men nu blev lovsang et offer, som Bjarne også var inde på, et offer, som foregik døgnet rundt. Og i dag, hvor vores lemmer er et tempel for Helligånden, så kan lovsang være noget, der sker uafbrudt. Og det synes jeg også er skønt. Og det sidste lige omkring det er, som fascinerer mig, måske som musiker, det er, at ud af alle de her lovsanger, så udvalgte David, hvor mange var det? Det var 288 musikere til at spille henrevet, står der på deres instrumenter. Og henrevet, det kan man oversætte profetisk. Så jeg tror faktisk, at de havde, udover at være gode håndværkere på deres instrumenter, så tror jeg, de havde en særlig åndelig følsomhed, siden de blev udvalgt til den her tjeneste her. Og det var altså også noget, jeg godt kunne tænke mig at se noget mere af i menighederne. Jeg hørte om en klassisk musiker i Oslo, som kom i en menighed derop, som spillede obo. Og obo er et af de smukkeste instrumenter, synes jeg. Og han kunne finde på at stå og spille i lovsangsgruppen, og så kunne han gå ned og så stille sig foran en, og så begynde at spille for den der person. Og så faldt Guds ånd på den der person. Og de oplevede helbredelse og lægedom og alt muligt. Sådan noget kunne jeg godt tænke mig at opleve. Ja, det jeg vil slutte med at sige, det er, at lovsang jo også handler rigtig meget om taknemmelighed. Det er jo, der er også noget, der hedder taksigelsessange. Og det kan jo være en livsindstilling at være taknemmelig. Man kan være bekymret og bekymre sig om rigtig meget, men man kan også bare have en taknemmelig livsstil.
Og det er der jo andre end kristne, der har fundet ud af, det har ikke-kristne også fundet ud af, at der faktisk er en enorm styrke i at have en taknemmelig livsstil. Og derfor så fandt jeg en tekst på nettet af en, der hed Maria Hall, som havde sådan en meget psykologisk vinkel på det her med taknemmelighed. Den har jeg så prøvet at omskrive, så den får et lidt mere kristent indhold, og det vil jeg slutte med lige at læse. Taknemmelighed er mere end et høfligt tak. Det er en livsindstilling, der kan forvandle måden, vi ser verden på. I kristen tro handler taknemmelighed om at rette blikket mod Gud, som er kilden til alt godt. Bibelen minder os om, vær altid glade, bed uafbrudt og sig tak under alle forhold. For det er Guds vilje med jer i Kristus Jesus. Når vi stopper op og lægger mærke til de små velsignelser i hverdagen, et smil, fuglesang, varme hænder, åbner vi os for Guds nærvær. Taknemmelighed bliver en åndelig praksis, der bringer os tættere på Jesus og hjælper os med at finde ro og glæde. Små øjeblikke, stor nåde. I en travl hverdag glemmer vi ofte at lægge mærke til Guds godhed. Men det er netop i de små øjeblikke, den første kop kaffe, en varm solstråle, et barns latter, at Gud minder os om sin kærlighed. Jesus selv takkede Gud, før miraklerne skete. Takken var hans måde at vise tillid til faderen på. Så begynd med at takke Gud for en ny dag, for mennesker omkring dig, for naturens skønhed og for øjeblikke af fred. Gør taknemmelighed til en vane. Taknemmelighed bliver kraftfuld, når den bliver daglig. Begynd at afslutte dagen med en kort bøn. Tak Gud for denne dag. En taknemmelighedsdagbog kan blive troens redskab. Skriv 3 ting ned hver aften, du takker Gud for. Knyt taknemmelighed til dine rutiner, morgenkaffen, køreturen, søvnen. Tak Herren, for han er god. Hans trofasthed varer til evig tid. Taknemmelighed styrker relationer. Det handler også om vores forhold til hinanden. Når vi siger ægte tak, spejler vi Guds kærlighed. Sig det højt. Jeg sætter pris på dig. Skriv det ned. Vis omsorg gennem handling. Et liv i taknemmelighed betyder ikke et liv uden smerte, men et liv med tillid til Gud. Som Paulus skrev, jeg har lært at nøjes med det, jeg har. Når vi takker også i det svære, bekender vi vores tro. Jesus lover, min fred giver jeg jer. Når vi takker Gud, åbner vi os for den fred. Vi kan også synge lovsang, eller vi kan lytte til kristen musik. Så lad os gøre lovsang til en livsstil. Lad det leve i os, og lad os gøre det også, når det er svært, og når vi ikke ligefrem har lyst til det. Så det ikke er følelserne, men det, at vi kan tro. Det kan være en troshandling, vi kan sætte vores vilje ind på det her. Og så åbner vi et rum, for at Gud kan komme til at virke i vores liv. Ja. Jeg vil gerne slutte med at spille som en hjort et par gange, og så tror jeg, at teksten kommer frem, så kan I prøve at synge med. Så vi tager den lige instrumentalt 2 gange. 2, 3, 4.
og synge den en gang sammen? Som en hjort skriger efter vand, så længes jeg efter dig, o Gud. Du er den, som mit hjerte er så, jeg vil kun prise dig. Der kraft i din stærke hånd, kun til dig overgiver jeg min ånd. Du er den, som i dit hjerte er så, jeg vil kun prise dig. Der kraft i din stærke hånd, kun til dig overgiver jeg min hånd. Du er den, som i dit hjerte er tro, jeg vil kun prise dig. Halleluja. Halleluja. Tusind tak.